Jeg er Lo Rødgrøder, det er Peter her for Rødgrød med Flodgamers, og vi er tilbage i Wimworld. Og som I kan høre, så er min stemme helt fucked up. Men lad os bare springe ud i det, jeg kan ikke vente længere med at komme i gang. Og vi har lige, det er et stykke tid siden, jeg har spillet, men jeg kan godt huske, at vi blev angrebet af nærmest hver eneste vildsvin, der overhovedet var i hele banen. Det er spændende. Så nej, jeg håber bare, at I reparerer for nogle af de her dejlige mennesker, der ligger nede i sengene. Op og gør et eller andet. Hvad er der galt med ham her? Han er ikke sådan død. Left hand, indtil vi går off. Okay. Vi er i gang med at reparere nogle af dem. Gør noget ved dem i hvert fald. Ham der, han trænger i hvert fald til rigtig meget hjælp. Og så lader han sig dernede i stedet for. Hvad fanden? Hvorfor går han ikke? Ja, selvfølgelig, det var jo også en bedre seng. Det kan jeg godt se, jo. Men nej. Ja, vi er så godt ved at komme ovenpå igen, tror jeg. Efter vores totalt meget en killing spree. Ja, en af mine mennesker, der døde i hvert fald, det er helt sikkert. Eller var han en fange? Jeg kan ikke huske det, det er så lang tid siden, jeg optagede det. Men jeg tænker, at alle de her grise, der er her. Hvorfor kan jeg ikke sådan fjerne dem? Nå, der er nogen, der er i live der. Hold da op, okay. Det skal vi så også have gjort noget ved, jo. Sådan der. 23 crops, så fjern lige dem til at starte med, så dem, der lider, dem kan vi fjerne senere. For de dør helt automatisk. Yes. Er du snart ved at komme op på benene igen? Sådan der. Det må være godt nok. Og ham her, han har jo bare også meget, han skulle gøre noget ved. Shit, man. Hun skal have mad og sådan noget, men hun er bare fuld gang med at ordne noget ved ham her. Vi har ikke flere medkits. Det er også bare et fejl, mand. Hvorfor har jeg ikke flere medkits, mand? Jeg skal bare stakke medkits op, så meget jeg overhovedet kan snart efterhånden. Please sig det et eller andet. Combat Supplier, ved I hvad? Jeg elsker mig, mit liv så fucking meget. Det er jo vanvittigt. Endelig kommer der lige det, jeg beder om, og så er det bare... Han har 50, ved du hvad? Vi tager alle 50, jeg får mig glad. Jeg skal bare have det. Så enkelt er det. Der er noget ved at med. Nogle spyd, nogle pigebuer, og en masse andre buer. Køller, det skal jeg heller ikke bruge. Miniguns. Miniguns. I will kill you. I will fuck you off, man. Fuck you off. Jeg kunne også... Nej, jeg har kun en jo. Jeg skal give ham 600 et eller andet. Jeg kunne selvfølgelig godt bruge mere metal, men... Ja, det bliver ikke lige nu. Medkits, take them, use them carefully. Og alle er kommet op nu, det er skide godt. Nej, hvor er der mange grise, der skal fjernes. Og hvor er så meget arbejde, der bliver lavet lige nu. Det er helt vanvittigt. Så yes. Rummet her er lavet af det hele. Men jeg kan lige så godt mener, at jeg skal bruge en masse klods på noget andet. Og jeg er hernede. Nå, jeg skal have lavet væggene hernede igen, jo. Der. Thanks. Sådan der. Og så skal vi have floor.
Sådan der. Sådan der. Holy shit, man. Nigga. Åh, man får en nigga. Wow, vil du virkelig sove der? Der er noget væk. Og så har jeg også lavet nogle døre. Der blev smadret en dør. Der blev teknisk set smadret en dør. Der blev også smadret en dør der. Så skal vi have... Hvad sker der? Slave trader. Det er sgu da meget godt. Lad os lige se, hvad vi kan få. Jeg tosser. Vi kan få 2. Og jeg har 4.000 eller andet, så... Det kunne være, at jeg bare skulle gøre sådan, og så er det det... for dem. Lige nu. Tror jeg. Det vil være det bedste. Har jeg overhovedet noget tøj på? Pants. Ej, undskyld. Jeg har drukket så meget kamille til sådan nogle bøvser, jeg bare er det i stedet for. Det er fandme hyggeligt. Eller noget. Jeg går med eller noget, for det er det faktisk ikke. Gå lige op og strip ham der. Det var mere meningen, at du skulle tage hans klods. Skide godt. Hvad fanden har han den anden af? Hey, nøgendreng, der! Tag det der på. Jeg ved godt, det ikke er så civiliseret, men den er lidt bedre i hvert fald. Godt, tak skal du have. Er der noget, I er gode til, jeg lige har fået her? Nej, men de skal bare være warden. 11 i warden. Okay, du kommer også til at være warden, det er helt sikkert. Men ellers så, ja, laver de vel bare alt det andet, de også skal bare... Laves plan cutting, det er bare også en must for dem alle sammen. Arts, crafting, fuck lige meget. Doktor, det er I. Du er faktisk 5, som jeg sådan plejer at sige, er gennemsnittet for, at man må være læge. Men nu har vi så fucking mange læger, så det går nok. I will say, it's alright. I will say, it's alright. Er der flere guns rundt omkring? Hvor var det, der landede herhenne egentlig, lige da jeg startede? Nå, det var noget metal. Yes. Fedest. Ja, vi er ved at have for meget power igen. Det er pain in the butt. Nu er vi snart ved at have for lidt mad, kan jeg så se. Det er sådan en helt anden side sag. Men vi kan vel bare gøre sådan her. Harvest. Godt så. Gør det. Harvest. Bare farvel. Nu har der en pistol nu. Jeg skal lige se. Har alle næsten en våben af en eller anden form for? Ham der har selvfølgelig ikke, og det har han heller ikke. Hvor meget er I shooting egentlig? Du er 6 i shooting, og du er 3 i shooting. Okay, så dig der er 3 i shooting, du må tage en pistols, og dig der er 6 i shooting, du tager en sniper rifle. Det tror jeg alle har. Og nu er vi endelig ved at sådan komme os over det der fucking
vildsvine fucking angreb, mand. Det var godt nok trist. Nu har jeg masser af medkits. Det er også dejligt. Floor. Oh, I'm dying. Eller noget. Jeg tror, jeg holder mig til. Prøv at lade være med det. Yes. Jamen nu når jeg faktisk har gjort det, så kan jeg sætte dem til at mine med det her metal. De her den skal også fjernes. Hvem har vi egentlig på harvestinge? Der. Der har vi kun to faktisk. Construction er det jo. Jamen, så sætter vi dig til også at være harvest. Som din primært ting. Så det skal jo godt. I think it's all right. Oh no. Oh no. Okay, det er i 5 dage, det var endda. Fuck, hvor trist, man. Nå, sådan er det jo. Der er ikke så meget at gøre ved det. Wow. Har jeg virkelig så lidt at lave, så det gik bare... okay, whoop whoop, man, farvel. Så har vi minet det hele næsten. Og hernede er jeg tom, mand. Oh god. Vi har mange mennesker. Vi har rigtig mange mennesker. Men de her rum hernede er snart færdige, så dem kan vi snart alle sammen tage i gang. Og så tror jeg faktisk, at jeg kan slette alt, hvad der overhovedet hedder udenfor os. Til Charles. Også det der. Fordi det har jeg også her. Inden. Og nu skal de snart bare lige snart til at have fået noget mad. Going on. Om der. Der er mine morserkanoner. Nu skal jeg nok også bygge 2 mere af. Eller sådan et eller andet. Det senere. Eller noget. Ja. Lad os lige se her. Det eneste jeg bare skal have research table, det gider jeg ikke lave. Kommunikationsrum, det skal jeg jo så have lavet. Jeg skal tænke set også have flyttet alle mine materialer indenfor her. Alt det her, der er her, det skal flyttes indenfor. Og alle de haver, der også er her. I hvert fald, jeg tror i hvert fald, jeg vil have 3 haver hernede også, sammen med det her. Plus at jeg vil have 2 haver bare med klof, og så gemme en hel del af det. Ja, det må være sådan. Det prøver vi. Fordi hvor mange sover udenfor lige nu? Der er... Okay, alle sengen indenfor er optaget faktisk, men der er faktisk kun 4, der sover udenfor. Og det er nok til det her rum at få gjort det. Det her det skulle være medikrum også. Nå ja, det her det skal slet ikke være soverum jo. Det skal jo være fangerum jo. Det er rigtigt, det er der lige kommet i tanken om. Åh ja. Undskyld. My bad. Hvor mange af de mennesker, jeg har, har jeg haft helt fra starten af? Det kan jeg ikke engang huske mere. Jeg tror jeg faktisk ikke engang dem alle sammen. Eller de 3, jeg havde fra starten af, det tror jeg ikke engang dem. Nej, hvad nu? Under the moon says... Nå, okay, ja, så der er solformørelse. First. Men det er så godt, vi har masser af strøm til at kunne bruge af. Får jeg virkelig mere strøm? Nej, jeg mistede 900, men det er jo godt nok ikke meget. I forhold til hvad jeg har. Wow! Prøv lige at se det! Prøv lige at se det! De keder sig! Oh god, man! Keder jeg virkelig? Fuck, man, så skal I sgu da bare lave noget. Stone bricks. Gør vi lige sådan til at starte med. Sådan. Og sådan. Sådan der.
så er det sådan set, jeg skal komme ind. Men ellers så skal vi have minet alt det her ud hernede jo. Også. Og selvfølgelig vi kan da starte med at lave noget af det. Okay, hvordan fanden var det, jeg ville sætte det op, mand? Det er så langt. Jeg har lavet det her. Oh, vi skal snart også måske gå i gang med at lave noget ship og sådan et eller andet, men så skal vi... Jeg skal bare lige have fundet ud af, hvordan det skal sættes op og sådan et eller andet, fordi jeg tror, jeg har ingen anelse om, hvordan det skal sættes, hvordan how to make a ship. Altså, det har jeg ingen anelse om, om det overhovedet virker og sådan et eller andet. Som jeg har set, så er der faktisk kommet en ny opdatering til Wimworld, men problemet er bare, at det er, når jeg de andre gange har prøvet at sådan hente min safe over, så går det fuldstændig bok amok, og det kan ikke helt lade sig gøre på den måde, så derfor... Nu spiller jeg så meget, som sagt, når jeg er død, når jeg har tabt fuldstændig, så er det, at episoden stopper Wimworld, så kan det være, at det selvfølgelig kommer igen jo. Det skal man jo aldrig sige. Aldrig. Det kan sagtens være. Jeg kan ikke huske, hvordan det her det skal stå. Men det er da... Hvor fanden er den egentlig henne? Der. De fylder 4. Sætter lige fingre på skærmen. Ja, det kan ikke hænge sammen, så. Så har jeg lavet det en for kort. Og selvfølgelig, det kan også være, at jeg har sagt, at det skulle være sådan her. For det kan jeg bedre forstå, hvis det skal det. Så hvis det er sådan... Nu skal jeg lige have nogle orders, plan... 4. Så skal der være væk her. Tror jeg nok. Eller skal det gå hele vejen herned til? Det kan jeg ikke helt finde ud af. Pas. Potato, potato. Jeg ved jeg godt nok ikke helt. Men selvfølgelig så er det bare... Så er det jo bare hele vejen derudad. Men var der ikke noget andet, jeg sådan havde i tankerne, at det skulle stå? Altså 4 her, og så skulle det være det sådan langs hele vejen, bla bla bla, ting og sager, og så skulle der være mindre, og så var der 4 her, og så igen 4. Og det kan så heller ikke helt sammen. Jo, selvfølgelig, det her kunne være rimelig nice, men så skal jeg have nogle støttesøjler ind imellem, men det kan jeg jo sagtens også lave, og så plus, og så skal der være sådan en gåsti der, og så skal det være her igen 4, og så er der væk. Så derfor skal vi grave sådan her, og grave sådan der. Ja, så ved du hvad, det kan vi lige så godt gå lidt i gang med det samme, på den måde, at det så ikke styrter sammen i hovedet på mig. Hvor skal indgangen være egentlig? Den burde være hernede. Det kommer den også til at være. Den kommer til at være hernede. Og så du bare får at lave det smart, ikke Peter? Nu laver vi det lige smart. Sådan der. Det kan jeg bedre forholde mig til. Sådan der. Så det vil sige, at vi faktisk... Men der skal også lægges... Hvad skal vi lægge af? Hvad skal vi lægge af floor egentlig? Det bruger vi ret meget af. Vi kan gøre det med 3, fordi 3 ligger bare håbløde af, hvis det skulle være. Så det gør vi fint nok. Yes. Så laver vi det lækker, lækker læs. Woo! Lækker, lækker læs. Jeg burde lade være med det der. Det slår mig ihjel jo. Sådan der. Det er så langt til at starte med. Og så skal vi have nogle søjler ind imellem. Lad os lige gå planen, så til vi kan se... Jeg skal lige se noget 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det passer endda, sej nok. Det må jeg jo have været meant to be. Ellers så havde jeg målt det op for længe siden, det kan jeg ikke huske. Der er sikkert et eller andet. En logisk forklaring på det, tror jeg nok mere, jeg skal sige på den måde.
Nå, men med søjle, så tænker jeg, at vi sætter en hver anden. Det var ikke hver anden. Sådan der. Det kan vi lige gøre til at starte med også, fordi så er det også gjort. Stone brick. Sådan der. Lige så når vi har gjort det, så graver vi lige ud hernede til, sådan til det gravet ud i første omgang, og så graver vi lige lidt mere. Eller jeg kunne selvfølgelig grave lidt mere, den var jeg også... det tror jeg, vi gør i første omgang. Så er sådan et ordentligt stykke der igen, I lige skal grave ud. Og så sætter vi plan efter det, fordi I skal fandme ikke kede jer. Det gider jeg simpelthen ikke at kigge på, mand. Vi keder os. Nå, ja, skyd os selv. Ui, det var lidt laggy der, var der for mig. Hold da op, var det fordi, det blev bygget så meget, eller hvad? Thank you. Wow. And this is going Christmas. And a happy new year. Det må jeg sige. I er sgu ret effektive, når I ikke har så meget at lave. Hvad med mad egentlig? Det er faktisk ikke så godt. Det kan harvest nu. Godt så, så går lige i gang med det. Fandme vil jeg være helt bange for, at vi ikke har mere mad næsten. Og der har vi så næsten heller ikke, så det er noget helt andet. Vi bruger fandme meget mad også. Okay, der var en, der valgte at æde 17 af maden, fordi han ikke... What? Det gives no sense at all. Det må jeg være ærlig at sige. Det gav ikke ret meget mening. Jeg prøver at lade være. Var I dygtige til at lægge en hel masse i der? What nu? Hvad nu? Åh nej, jeg kunne få med et eller andet bla bla bla. Her kommer noget. Slår I camp, eller angriber I med det samme? Jeg vil ærligt talt at sige, at det ser ud som om I angriber med det samme. Holy motherfucker. Oh, der er allerede to der lige... Tre der lige flygter nu. Fire! Fuck hvor godt. Bare bliv ved. Okay. Øj, de bliver ramt af deres egen. Fuck hvor godt. Han flygter også. Åh, der er jo slet ikke, næsten ikke nogen, der kommer derned jo. Okay, lige. Min livet forsvandt. Fuck hvor godt, man. Kom nu. Gør sådan, til de også flygter. Bliver han ikke lige ramt af deres egen? Og minigun. Og du har slet ikke nogen gun. Vil du bare sidde og gå væk? Det er du heller ikke. Hvad så at flytte? Du har heller ikke nogen gun. Så bruger de mine sandsætte selvfølgelig. Men jeg fik fandme mange til at flygte. Det er vanvittigt. Faktisk alle dem, der går i nærkamp, fik jeg til at flygte. Det er faktisk fint tilfreds på. Det kan være, at vi kan få nogle venner. Stop nu med den der main gun. Victor! Ja!
Wow. Red ham. Rescue. Rescue him. Er der overhovedet nogen af de andre, der er i live? Wow. No survivors. All dead. That's... Hvad er der galt med dig egentlig? Health. Fint. Det kan fixes. Some kind of fixes. Og vi skal sgu da bygge de der guns herude igen, det er helt sikkert. De holder kraftet med en god stand alligevel her til at starte med. Det må jeg være ærlig, det er sgu fandme godt at se. That's no problem. Åh, nej, hvad? Nå ja. Ja, de bygger base, ja, det vil jeg tænke mig fandme godt. Hvorfor ikke? Det er ikke fordi, jeg lige har haft tonsvis af mennesker, der har angribet mig her for, hvad skal jeg sige, ingen tid siden. Ikke shit. Jeg synes, der står shit. Det kan være, jeg kan få lidt hjælp. Selvfølgelig, der er ikke så mange jo. Igen. Okay, vi laver en assault. Det kan vi godt. Vi venter lige til, der er nogen, der står på guns. Nå ja, det er bare fordi, det regner. Det ved jeg godt, det er jo det sædvanlige plade. Oh god. It's a breakdown. Hungry, bla bla bla, der er meget vejen, kan man se. Oh, du er også ved at være. Så en masse lig her. Vi skal gøre noget ved. Og masser og masser. Og tre. Ja, vi fik godt nok mange til at flygte. Men er alle oppe at køre egentlig? Nej, det virker ikke sådan. Det er fandme godt ramt. Holy shit!
Oh fuck, man. Vi klarer det! Vi fucking did it! Og har jeg nogen prisoners? Oh my fucking god, det der det er vanvittigt jo. Og så mange døde lige, så det er helt vanvittigt jo. Hun hedder Anna hedder hun, og hun gør barne det så hårdt, og lige hun. Sådan, den kommer vi ind. Åh, shit. Nå, hvad så? Ved I hvad, det er sgu også slut på denne ebbe. Oh my fucking god. Hvorfor bliver det ikke smidt i en medical sink? Fedt. Okay, what the fuck. Nå, ærlig. Prisoners. Gift medicine, friendly talk, alle lige noget. Han skal bare overleve. Vi har brug for mennesker. Men nej, ved I hvad, røde grødder, det er slut på denne episode. Husk at give videoen en like, og også hvis I kan lide min awesome stemme, når jeg har rigtig, rigtig ondt i halsen. Så yes. Stone break dog. Sådan der. Så, vi ses i næste episode. Hej!